Vi lancerer i dag en ny forsknings- og innovationsstrategi med henblik på at gøre niveauet for dansk forskning endnu bedre og få det til at gøre gavn i Danmark. Det handler om en række forskellige ting. Noget af det, vi gør, er, at vi lancerer en Nobelprisstrategi, en Nobelpagt, hvor vi håber på at samle fonde og det offentlige omkring og etablere nogle Nobelprismiljøer, hvor forskere af meget, meget høj kvalitet kan efterstræbe Nobelpriskvalitet. Og det er et meget spændende initiativ, som jeg venter mig en hel del af. Samtidig så er det jo vigtigt, at vi også holder bredden, fordi vi gør noget i toppen, men der skal også være noget til at føde toppen. Så vi forbedrer også karrieremulighederne for yngre forskere, vækstlaget, om jeg så må sige, så man kan få en længere forskerkarriere, og så man også kan få lov til at kravle op. Det er en meget, meget vigtig dimension. Vi prøver også at gøre det nemmere at få forskningen ud og gøre gavn for små og mellemstore virksomheder i Danmark som sådan. Så der ligger en hel masse spændende initiativer, som jeg glæder mig til at præsentere.